Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. Hej alle sammen, og glædelig tredje søndag i advent. Jeg håber, I alle sammen har fået en rigtig god adventsgave. Og i dag, som jeg har valgt på titlen, så vil jeg lave en giveaway. Og det vil jeg lave, efter jeg har åbnet min julekalender og vise jer min adventsgave, som jeg lige har åbnet. Så lad os egentlig bare starte med at åbne min julekalender. Og jeg ved ikke, hvad jeg sagde i mit december-tag, at jeg ville putte sådan Justin på. Altså Justin Bieber på min julekalender, men jeg orkede det ikke. Jeg kunne rigtig finde ud af det. Men jeg har faktisk ikke engang vist jer min julekalender, og den jeg har, det er den her M&M's og den her Smarties en her. Så lad os egentlig bare lige starte med den her Smarties. Og det er jo den 15. i dag. Yes. Yes. Og det jeg har fået i dag, den 15. det er en snemand. Og nu går videre til min M&M's kalender. Jeg fik simpelthen lige en sneakers her. Jeg er ikke lige helt så glad for sneakers, men nok om det. Nu vil jeg vise, hvad jeg har fået i adventsgave, og jeg har fået Just Dance 2014. Wow, jeg blev glad, at jeg så den her virkelig. Jeg har ønsket mig det i så forfærdelig lang tid. Og jeg elsker virkelig bare Just Dance her meget. Jeg er ret dårlig til det at danse, ikke? Men jeg synes, det er ret sjovt, når det er sådan noget. Men lad os egentlig bare komme til, som hele videoen den skal handle om i dag, og det skal handle om den her giveaway her, og det er jo egentlig andet end, at jeg har fået 10.000 abonnenter. Det var egentlig meningen, at jeg ville lave sådan en kæmpe stor giveaway, og det vil jeg også stadigvæk gerne. Jeg er i gang med at samle en masse ting ind til det, både dyre ting og ikke så dyre ting, og sådan bare en masse forskellige ting, men jeg vil samle ind til det her sådan gigantiske giveaway, jeg vil lave, men det kan godt tage lidt tid. Men i hvert fald så vil jeg lave en giveaway til i dag, og der bliver en vinder, som kan vinde 9 ting, og det er sådan en okay giveaway, vil jeg sige. Der kommer selvfølgelig en større meget snart, men jeg håber, at I lige kan være over med den her giveaway her. Også bare fordi det er sådan en adventsgiveaway-agtig. Men jeg vil egentlig bare sådan med at vise jer, hvad I kan vinde, og så vil reglerne komme bagefter. Okay, så den første ting, I kan vinde, det er den her body butter fra The Body Shop, som er med ginger sparkle. Som er den her lille her med 50 ml i, som dufter sådan af sådan ingefær-agtig sådan kagemand. Hvad kalder man det sådan? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det, men jeg har den selv, og den er virkelig, virkelig god. Og den er vildt god til at bruge nu her til vinter og sådan noget, fordi den er sådan lidt fed i det, sådan, så den er sådan god, fordi hvis man nu for eksempel har tør hud og sådan noget. Så den er helt vildt god, den her, og den kan I i hvert fald vinde. Så kan jeg også vinde den her Gorge Cheeks and Lips ting her, som er sådan en, man kan bruge på både kinderne og på læberne. Og jeg har den her selv også, og den er helt vildt god, og det er sådan en rødlig farveagtig en her. Og man kan sådan både bruge den som en blush og sådan på læberne, og jeg tænker, den er sådan fin her til jul, fordi det er sådan en rødagtig en, og den er bare vildt sød, synes jeg. Den næste ting, I kan vinde, det er noget fra Elf, altså Ice Lips Face, og det er deres eyelid primer, som ser sådan her ud, og den er i farven sheer, og det er bare deres sådan hudfarve, og det er en eyelid primer, og det er sådan, så den kan holde længere tid på din øjenskygge, og det er fordi, jeg tænker, at måske skal nogen af jer have sådan øjenskygge på, eller sådan noget til juleaften, eller et eller andet i den stil. Så jeg tænker, at det kunne være meget fedt, at I sådan kunne vinde sådan en øjenskygge primer, som I måske kunne bruge og sådan noget. Og den er vildt god, den her. Jeg har den selv, og jeg elsker den. Her meget, jeg har faktisk allerede brugt sådan to op eller sådan, den er helt, helt god den her. Og så kan jeg også vinde den her lille ring her, som er sådan en hjerteformet ring, som er sådan guldagtig, og så har den sådan noget, hvad hedder det, for sådan noget fasanmønster, fordi at, vi går jo rigtig fugle amok nu. Vi går simpelthen fugle amok. Det ved jeg ikke lige, hvorfor det er, vi gør det. Og den er sindssygt flot, og det er sådan en, man kan sådan, på engelsk hedder det adjustable. Man kan sådan selv vælge, hvor stor den skal være. Jeg har den også selv, den her ring her. Den er vildt flot, så vi har sådan twins. De er sådan swag og YOLO piece. Hashtag. Men den er helt vildt sød, og jeg havde den faktisk på sidste år til juleaften. Så har jeg også en anden ting, som I kan vinde fra Elf, og det er deres Brightening Eye Color. Og jeg har også selv den her lille. Det er faktisk en quart, det her. Og der er fire øjenskygger i. Der er sådan en guldfarvet-agtig, jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde den. Og så er der sådan en mørke bordeaux-agtig, som jeg virkelig bare elsker. Det er måske også lidt min cardigan, jeg elsker bordeauxet så meget. Og så er der sådan en grå en, og så er der sådan en sådan brunlig bronzefarvet en. Og jeg synes, den er vildt flot, den er vildt flot julefarver. Og den kan I også bruge til juleaften, tænker jeg, hvis det var, at der måske var nogen, jeg ville bruge den her eller sådan noget. Og det er også derfor, I kan vinde den her eyelid primer, fordi så tænker jeg, at så har I sådan et sæt her, så kan I bruge eyelid primer, så den her viser holder jeres øjenskygge nemlig længere. Men altså, man kan selvfølgelig selv bestemme, men det var bare sådan en lille idé, hvis det nu er, at nogen af jer gerne vil have sådan en meget smuk øjenskygge på, så kan I lave det sådan med dem her, sådan rigtigt. Så kan I måske lave sådan noget smoky eyes eller sådan noget. Jeg tænker sådan lidt på, at det er sådan nogle ting, I kan bruge sådan til juleaften og sådan noget, men det er bestemt, at I selvfølgelig selv, I kan også bare bruge i hverdagen og sådan noget, hvad I nu lige er til. Så kan I også vinde den her fra Collection 2000, og jeg ved godt, at der er sådan, det ligner, at der er brugt sådan et virkelig godt stykke af den, men det er der altså virkelig, jeg lover det, den har aldrig nogensinde været åbnet. Og der er sådan stadigvæk sådan en ting på, jeg kan lige prøve
Og sådan gør sådan, at jeg håber, det er okay at åbne den. Men der er stadigvæk sådan en ting her ovenpå, sådan, som, altså sådan en, man sådan skriver af. Men det er egentlig bare Collection 2000, Stats on Me. Og der er mange, der har det sådan lidt med Collection 2000, men det er faktisk et ret godt mærke. Og jeg tænkte, man også kunne bruge den sammen med dem her to af, hvis man nu fik lyst til det. Altså, jeg kommer bare lige med sådan en masse idéer til jer. Det er egentlig bare sådan en brunlig farveagtig, og den er i farven Enchanted 9, eller farven 9 Enchanted, tror jeg. Den er faktisk rigtig god. Jeg har den også selv i hvid og... Jeg har også i to andre farver eller sådan noget, og de er faktisk rimelig, rimelig gode. Jeg er faktisk ret overrasket over den. Og så kan I vinde noget. Er I klar til det her? Er I klar til det her, ikke også? En Babylips! Oh my god, en Babylips. Men det er i hvert fald bare den her Babylips, og den er i farven 10 Peppermint, og det er bare den her grønne her med det her sådan lilla skrift på, og den er bare sådan helt gennemsigtig, transparent, altså den er helt hvid, der er ikke noget farve i den, og den er vildt god, den her dufter. Sindssygt godt af pebermynte, og jeg elsker virkelig bare min. Og det er fordi, at mine læber, de bliver tit rigtig, rigtig tørre om vinteren og sådan noget. Så tænker jeg, at I måske havde brug for en babylip, som kan gå i aktion og redde jeres læber. Og hvis I også får meget sådan tørre læber, ligesom jeg gør, så redder min babylip altså mine læber. Og så får man sådan virkelig babybløde læber. Så kan jeg også vinde en Rimmel London Stay Matte Foundation, og det er den her. Jeg ved godt, min er sådan en lille bitte prøve en her, men jeg har brugt den her meget. Den er så god. Og grund til at vise jer den her, som er min, I får selvfølgelig ikke den her. I får selvfølgelig den store af dem, som der også lige er et billede af et eller andet sted på skærmen. Den får I selvfølgelig. Og grund til at jeg ikke har købt den til sådan den store endnu, sådan, det er fordi, jeg kan jo ikke vide, hvilken farve at den person, som vinder, har. Så når jeg så finder vinderen, så skal vinderen så lige skrive til mig, hvilken farve de skal have i den her Stay Matte Foundation. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her. Den er herregod, og den er bare sådan herregod. Så den synes jeg også, I skulle vinde. Fordi at det synes jeg. Og så har vi den sidste ting, ikke også? Vi skal lige have et øjeblik for den her, ikke også? Fordi det her, det er virkelig... det er noget, jeg elsker. Vildt meget. Måske har jeg allerede gættet det. Men det er en Batiste Dry Shampoo. Og det er deres Coconut and Exotic Tropical. Og den dufter sådan af kokosnød og bare sådan virkelig sådan... Herregud. Den person, som vinder, ikke også, det bliver jo som om, at du har vundet i lotto, når du får den her. Så jeg ved godt, det ikke er sådan totalt mange ting, I kan vinde, det er måske ikke sådan heller så dyre ting og sådan noget, men som sagt, så kommer der snart en større giveaway, hvor der er sådan anderledes ting, sådan lidt mere dyre ting, og så måske ligesom bliver sådan lidt anderledes. Men det var bare for at lave en lille giveaway, for bare sådan en tak for, og jeg har fået 10.000 abonnenter, som jeg er herreglad for. Og det var bare sådan, da jeg fik de der 10.000 abonnenter, jeg var bare sådan, jeg fik et hjertestop. Seriøst, det var bare sådan, jeg kunne slet ikke... Mit hjerte, det pumpede var her meget, og jeg var så glad. Jeg har aldrig sådan troet, at jeg skulle få 10.000 abonnenter. Hvor sindssygt er det lige. Jeg er så glad, og jeg elsker jer alle sammen. I søges de bedste. Men skal vi egentlig ikke bare komme videre til reglerne i den her giveaway for at vinde de her præmier? Så den første regel er, at du skal bruge i Danmark. Den anden regel er, at du skal have din forældres tilladelse eller være over 18 år. Altså enten have din forældres tilladelse eller bare være over 18 år for at deltage i den her giveaway her, fordi jeg skal have din adresse. Tredje regel er, at du skal like den her video her. Altså bare gå derned og så tryk kan lide, som med den der. Den fjerde regel er, at du skal skrive en kommentar dernede, hvor du skriver, at jeg er deltager, og så skal du skrive dit julemust-haves, eller bare en af dine julemust-haves. Og den femte regel det er, at I skal være min abonnent, fordi at det er et giveaway for mine abonnenter, som nok også er den vigtigste regel. Fordi at hvis du ikke abonnerer på mig, så kan du ligesom ikke rigtig sådan deltage. Så ja, det er egentlig bare det, jeg skal gøre for at være med i min giveaway, og den her giveaway her, den slutter den... Jeg skal lige hurtigt finde ud af det. Det er den 22. december, der slutter den her giveaway, det vil sige, at det er næste søndag i advent, så I har en uge til at deltage. Og der finder jeg vinderen, så det vil sige, at jeg fortæller jer i min næsten adventsvideo, hvem vinderen er. Men jeg håber virkelig, at I kunne lide den her giveaway her, og jeg håber, at I vil deltage i den her giveaway her. Men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide den her video her, og jeg håber, at I kunne lide de her ting her. Og nu vil jeg gå hen og spille Just Dance 2014. Men i hvert fald så håber jeg rigtig meget, at I vil deltage, og jeg håber, at I kunne lide den her video her. Og så håber jeg også, at I har haft en god tredje søndag i advent. Søndag, tredje søndag i... Ja... En god advent, indtil videre, og så fortsætter med det. Så må jeg også gerne lige skrive, at vi har fået adventsgave, fordi det var vildt gerne høre. Så ja, vi håber, at I har meget kunne lide den her video her, og I vil deltage i giveawayen, og ja, så ses vi bare i næste video. Hej!